Og nu vil vi gerne have lov at præsentere en gæst i Godnatklubben. Louis Mie Renard. Så mange af vores kunstnere vender jo hjem i julen, og Louis Mie Renard er også vendt hjem, dog ikke så langvejs fra Aalborg. Der er langt nok, du. Ja, nu siger du. Ja, vi har jo... vi diskuterer meget i radioen, hvorvidt man skal duse eller disse i en mikrofon. Egentlig så burde jeg sige de. Skulle du sige de? Ja. Ja, men det lyder også meget pænt, ikke? Jeg kan jo sige du til dig, og siger du til de, du siger de til mig, og jeg siger du til dig. Men også kan vi selvfølgelig lave om på det, og jeg siger du til dem, og de siger de til dig, eller mig, eller hvad her. Men er det ikke temmelig ligegyldigt? Jo, skal vi springe over? Er radioen ikke blevet så demokratisk, så når vi er dus, må vi så ikke være det? Jo, skal vi prøve? Jo. Louis, du har været i Aalborg, eller du er i Aalborg, og vender tilbage, hvornår? Jeg skal køre hjem i morgen. Nej, det er fordi, jeg har allerede været der en måned. Jeg skal være der i 2 måneder til. For at? Jeg skal spille. Jeg skal og synge. Ja, nu er nogen, der smiler måske. Med styrmand Carlsen. Ja. Skal du være? Styrmand Carlsens flammer. Jo, på Aalborg Teater. Du skal være Carlsen, og det er ikke ja. Du skal ikke være flammer. Nej, der bliver 7 i løbet af aftenen til mig, ikke? Ja. Det er da noget helt nyt. Vi har da aldrig set dig en. Det er jo en operette, for så vidt, ikke? Jo, jamen, jeg debuterede i sin tid i en operette. Gjorde du det? Ja, det gjorde jeg. I sommer i Tirol. Som? Sigismund. Ja. Som? Nå, ikke som Piccolo. Ja, det skal vi ikke lære, hvad? Nej. Nej, det skal du slippe for. Ja. Hvornår skal styrmand Carlsens flammer have premiere? Efter hvad Karen Marie Løvert siger, så bliver det omkring den 8. januar. Det har jeg lovet kulden til. Og kan du noget nu? Hvad? Ja, det kan jeg. Ja, jeg skal aldrig være med videre. Jeg må ikke ellers. Nej, du må heller ikke. Nej. Den tid, den... Overraskelse. Ja. Og hvor længe skal det vare? Det skal... Ja, det ved jeg ikke. Altså, jeg skal være der op til 1. marts. Og du har en chance for at blive prolongeret, som det hedder. Ja, ja, til 1. marts. Så stykket går lige så længe, som jeg skal være der. Det afhænger jo af publikum, ikke? Ja. Det er spændende. Juletiden hjemme. Hvor længe har du været hjemme nu? Jeg må have været hjemme i omtrent 3 dage. Og det så jeg var på fjernsyn de 2 dage, men jeg var hjemme juleaften lige med lille smut. Ja, jeg må jo sige, at jeg havde meget besvær med at få dig vristet løs. Ikke sandt? For du var i familiens favn, som det hedder. Og den er stor. Ja. Hvor stor? Hvad? Hvor stor? Ja, det ved jeg ikke. Når de er der alle sammen, så er vi vel cirka en halv snes. Men jeg er ikke far til dem alle sammen, jo. Jeg er jo gift med den ene, ikke? Og der er også vores unge piger og sådan, men cirka en halv snes, det er vi hver dag, når jeg er hjemme. Ja. Så kunne man spørge, om du også har andre hobbyer? Nej, mor så. Ja, det var ligesom en taxachauffør sagde til mig en gang, jeg kørte med ham, han sagde, er det rigtigt, at du har, du har 7 børn? Så sagde jeg, ja, det er der ikke noget. Så sagde han, hvad laver du ellers, sagde han. Det er der meget, sagde han. Jeg ved, du har en hobby, og jeg talte med din kone. Elinor. Nå. Og jeg fik... Ja. Og jeg fik lukket noget fra hende, som jeg gerne vil præsentere dig for nu. Hvad er det? Den her. En blokfløjte. Fordi jeg ved, at engang... Det er ikke min, er det? Er det min? Jo, jeg har fået lukket den fra Elinor. Og jeg synes jo, det skulle være din egen. Og nu synes jeg, du skulle på glatis. For jeg ved engang, hvem så sidder du derhjemme og spiller melankos på den her. Tør du? Ja, det er sandt. Men sådan en fløjte, du, det kan jeg så godt fortælle dig, at det er noget mærkeligt instrument. Det er nemlig et meget nerveberoligende instrument for den, der spiller på den. Men det er som regel forfærdeligt at høre på det. Jeg ved ikke, skal de høre på det? Ja, skal vi ikke prøve? Ja. Skal jeg prøve at spille en, jeg kan? Hvad skal vi have? Ja, altså, det må lige se en gang. Jo, det er min egen. Jo. Det lyder mærkeligt, ikke? Jeg tror, vi kan gennemføre det. Men denne her... Jeg må hellere sige bagefter, hvad den hedder, ikke? Det skal jo huske at kun høres og ikke ses, for jeg er nødt til at lukke øjnene for at finde tonen. Kommer hovedmelodien. Ja.
Der var en lille bøf. Er det ikke det, man kalder det? Nej, jeg tror ikke, det var nok. Det var nok. Ja, du, nu mander vi jo for at vide, hvad melodien hed. Hvad hedder det? Pour un peu d'amour. Hed den i sin tid. Ja. Og du sidder, det ved jeg, ganske stille i et hjørne og slapper af med din blokfløjte. Ja, samtidig. Og når du også skal få lov til det for dine år. Ja. Og så gør du også noget andet. Du sidder og laver små rim eller digte. Kan man bruge så fint det ord? Det kan man godt. Man kan også kalde det at være pervers, ikke? Men altså at udtale sig pervers, ja. Den det forstår jeg ikke rigtigt. Gjorde det ikke? Kan vi få en demonstration af, hvorfor? Det kan vi da godt, fordi altså, det at være rimsmed, ikke? Det at udtrykke sig pervers. Det var kun det, det skulle være en morsomhed. Nå, nu kom den jo ganske langsomt. Ja, hvad skulle det? Jeg bruger nu, da jeg lavede det, ja. Mange af dem er ret kendt, ikke? Det er de enkelte af mine kolleger bruger dem jo. Jeg kan godt citere et, som ham, der sætter i scene i Aalborg, holder så meget af. Det er kun to linjer, det er ganske enkelt, det er ikke lange digte. Ole Valbums yndlingsdigt, det er dette her. Det gør kan en skaldet tvær, at fluerne har kolde tæer. Ja, det er... Ja, ja. Ja, det lyder meget let at lave, og det er alt sådan set også. Men så har jeg skrevet et, som Sangenberg inde på fioltaler holder så meget af. Det er også kun på to linjer. Det drejer sig om at rejse til Paris. At rejse til Paris med medbragt mø er som Neapel se og ikke dø. Ja, det skal have sin tid. Ja. Så havde jeg skrevet en gang et til Kjeld Petersen, som han holdt så meget af. Og det hed mit kærlighedsheld volder mig ikke kvaler. Jeg elsker mig selv, og jeg har ingen rivaler. Ja. Og sådan kan jeg blive, men kan ikke blive ved. Nu skal du høre, du skal lige høre mit eget. Du skal høre mit eget lille yndlingsdigt, ikke? Det hedder Trøst. Vi trøster os må med det, som kan lindre. Vi mennesker er små, men bladlus er mindre. Det var ikke myntet på pressen, jo. Det må du egentlig sige. Det var ikke på pressen. Jeg må jo også gerne have lov at røbe, at nogle af dine små rim sad vi og hørte en gang nede i den brændende sol i Afrika et sted. Ja. Og jeg må minde om, at netop den dag, hvor vi havde siddet og hygget os allermest, der kom vi hjem om aftenen på et hotel, og så var der en telefonsamtale fra København. Kan du huske den? Ja, det var ikke så godt. Nej. Det hele, det var brændt. Ja, ølstykkekrog var brændt ned. Ja. Og min livsforsikring, det var brændt. Ja, ja, så var det sket. Og nu er du ikke kromand mere. Slet ikke, nej. Nej. Det var noget med soldater, det skal vi komme nærmere ind på. Nå. Men jeg kunne godt tænke mig at spørge, har du virkelig selv været soldat? Man tvivlede lidt, når man så Og vi har været soldat? Ja. Jo, det kan tro, jeg har. Men det ligger jo langt tilbage, det gør det. Åh gud, det ligger langt tilbage. Vi skulle møde i bare skjorter, bare tæer, og der skulle tages mål af os til, hvad vi skulle være, ikke? Det kan jeg godt fortælle dig lidt om, Bob. Det var jo... vi mødte sådan en 10-15 stykker, tror jeg nok. Det var i Odense, ikke? I sådan en lille lokale ved siden af gymnastiksalen. Og jeg kom til at stå ved siden af en jyde, en pragtfuld fyr. Han var jyde helt over fra Jylland. Og vi stod der. Han havde været så fornuftig. Han havde taget sådan en lille taske med håndbajere. Og det har jo altid været et godt grundlag for et venskab. Og jeg stod nærmest... Så vi stod der og klædte os af, ikke, og hyggede os, og pludselig kalder de på os inde fra gymnastiksalen, og jyden, han var ikke helt færdig med sin bajer, så han tog den med i hånden, ikke. Han kom vaden ind i gymnastiksalen i bare skjorter, bare tæer med en halv øl i hånden, og i det han kom ind, så blev han en bedte smule tørste, og han tog så en bedte slok. Det så ham, den lille sergeant derinde, og han sagde, ho, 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 og jyden sagde, og sergeanten sagde, hør det der, det vil jeg ikke have. Nej, men du får sgu heller ikke. Nu var det så uheldigt, at jyden, hvis han havde forberedt sig på denne store dag, hvor han skulle springe soldat, denne store dag i hans liv, hvis han havde husket at foretage en hovedrengøring, inden han var taget hjemmefra, så havde han desværre glemt det nedre af benene.
forstås således, at hans fødder, de var, hvad man vil kalde for, en anelse bemaret, jo. Men han var ikke selv klar over det. Jyden var ikke selv klar over det. Men ham, den lille sergeant, han så det hurtigt, og han sagde, ham der, kan komme derover. Det gav sådan et sæt i jyden. Jeg kan komme derover. Og jyden, han krabbede sidelæns over mod væggen. Kan han tage den spand derover? Og jyden, han tænkte, den er gal, denne her. Og han tog en spand hen ved væggen. Kan så komme vand i den? Kan komme vand i den? Og jyden, han tænkte, den er helt gal, denne her. Han åbnede for en vandhane og pøsede vand ned i spand. Kan så komme herhen med den? Kan komme herhen med den? Han tænkte, den er det dårlig med gal, den her. Og han kom tilbage med spanden fyldt med vand og stillede den midt på gulvet. Kan han så komme op i den? Kan han komme op i den? Han tænkte, den er det dårlig gal, den her. Han op og stod i spanden, og der stod han og balancerede i det kolde vand. Er han så klar over, hvorfor han står der? Nej, sagde han. Nej, det er jeg klar over. Jeg kan tænke sig om, kan tænke sig om? Jo, sagde Jyden, jo. Og han tænkte sådan, jo, sagde han så. Nu ved jeg, at jeg tænker, ah, taget til marinen. Jeg må lige fortælle, jeg husker så tydeligt, at hverken Jyden eller jeg blev taget til marinen. Vi blev taget til, hvad man dengang kaldte gemene knoldesparkere. Vi blev sparket afsted til Viborg. Der lå en kaserne der i Viborg. Der lå også en domkirke. Nå, de ligger der sikkert stadig begge to. Vi havde øvrigt en pragtfuld oberst. Han havde et udmærket oberst. Denne, hun var noget nærsynet. Det er lige meget. Vi havde først og fremmest en pragtfuld oversergeant. Og han lærte også drenge en hel del. Han var fra Nørrebro. Vi lærte også ham en hel del, selvfølgelig. Forstå således, vi tog ham lidt med ud og solde om aftenen, når vi havde nattegn. Det var det, man kaldte en praktisk ordning, da det var ham, der udstedte nattegn. Nå, jeg husker bare en enkelt morgen, der kom oversergeanten ind til os drenge på stuen og så ret stram ud. Han sagde til os, hvad denne drenge? Hvad denne drenge? Hvem er det af jer, der har været meget ude i går, hva'? Hvem er det af jer, der har været så meget ude i går, at han har kørt med trillebøger ind igennem Viborg Domkirke? Der vil jeg jo godt indrømme, at vi alle sammen blev lidt røde i hovedet, indtil vi hørte Jyden sige lidt bagfra, hav, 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 bedre sig sådan, kom og ro, du skulle ellers vide, for du sad i at trillebøger. Okay. Hvad er det? Ja, nu. Ja. Hvad kan vi? Jeg må desværre gribe ind og stoppe Louis Miranda.